Jeg hedder Bjørn Rasmussen, og jeg har skrevet den her roman, der hedder Pynt. Således godt beskyttet mod påvirkninger fra moderne menneskers levevis, lå jeg i mit hul i jorden i haven ved Brombærmuren og tænkte ikke mit, men hvis. Jeg var 16 sommer, og det var sommer, og det var morgen og fugle sang, og jeg ville ikke komme op, før jeg havde fundet ud af det. Hvad? Om jeg ville leve eller dø? Var det så simpelt som det? Eller det, at jeg besad en længsel efter det penislignende? At jeg undlod at indtage fast føde, fordi jeg ville beherske blødningerne? At jeg modsatte mig behandlingen med østrogenholdige medicamenter, som ville reducere risikoen for knogleskørhed? At jeg klædte mig af under dynen? At jeg ikke fik vokset dunene på overlæben? At jeg undgik spejle, det har man siden fortalt mig. Du er allergisk over for det 21. århundrede, har man sagt. Også du. Du vil ikke indtage kage og købe sko og få orgasmer. Du har ikke lyst til at stå og blaffe på de sociale medier og høste bifald og stige i pris. Det forstår vi godt. Men hvad vil du så? Hvad skal man stille op med dig? Hvad må man kalde dig? Prøv at gå hjem og skriv dit navn. Udfyld et helt stykke A4-papir og registrer, hvad du føler. Kan du leve med det? Jeg hedder ekspeditrisens kulkillinger. Jeg hedder øksedronningen, den blåbærnæsede tit. Jeg hedder håndtering af stomibandagering før sex og lille malkekvæg. Brændemærket hjertekugle, trut i dit selv, kong slatten tarm, det hedder jeg. Trut i dit fede ingenting. Jeg har gravet mig et hul, fordi jeg kan lide køligheden. Min hud er så hvid, at jeg ikke tåler solens stråler, færdig bum.